Så er vi nået til vinteren, og her har vi årets første torsketur. Vejret er simpelthen perfekt, altså jeg vil næsten kalde det her for årets første vinterdag, selvom det måske ikke ser helt sådan ud lige nu, men frosten var der, og den blev siddende, så det var helt perfekt, da jeg stod op i morges. Der vandet, det er blevet så koldt nu, så torsken lige er kommet hen til der, hvor jeg plejer at fange dem. Det gør mig glad, så nu skal fryseren fyldes op. Nu vil jeg nyde dagen, så vil jeg sejle hen til Morten. Yes. Her er første gang, jeg er på vandet i min pro-angler, eller på Øresund. Må jeg virkelig tilstå, at den lever fuldt ud op til alle mine krav og forventninger. Det er simpelthen den optimale fiskemaskine. Der er ingen tvivl. Den eneste forskel, der er fra denne her måde, jeg har rigget den op på og til outbacken, eller i forhold til outbacken, er, at jeg her har brugt nogle stangholder fra Savage Gear, i stedet for de Scotty, jeg plejer at bruge. Super fede, og udover alle de muligheder, der er for indstillinger af positioner, så er de bare virkelig nemme at få stængerne placeret i og ud af igen. Virkelig, virkelig fede. Her fighter jeg en torsk, der viser sig at veje 6 kilo. Det er min rekord herude på det her sted her. Så det var altid. Det er virkelig en fornøjelse at fighte fisk fra pro-angleren, fordi man har så meget bevægelsesfrihed og så mange muligheder for at sætte sig på forskellige måder. Der er masser af fisk i vandet her, og det viser sig at være en god idé at fiske med wobler, der imiterer sild. Og jeg kunne mærke en kæmpe forskel fra de wobler, der ligner sild, og til wobler i andre farver. Der var klart mere gang i den, og flere fisk på de sorte og sølv. Det er super fedt med muligheden for at have fremdrift ved hjælp af pedalerne, fordi når man som her fanger en eller får bid på den stang, jeg har på min venstre hånd, så kan det godt være lidt bøvlet at skulle have stangen til højre op. Så derfor kan jeg ved at holde et konstant tråd og løsne spolen eller bremsen på den stang, der er fisk på, så kan jeg ligesom lade fisken fighte sig selv, mens jeg hurtigt hjuler den anden stang ind. Der skal ikke så meget til for en fisk at vende kajakken, så derfor er det vigtigt, at man ruller op, sådan at man undgår lineklodder. Det er næsten 100% sikkert, at man får viklet linerne ind i hinanden, hvis man bare lader dem hænge, netop fordi fisken vender kajakken så lidt, som den gør.
Nå, men jeg sad lige før og skulle til at lave et en lille... Ja, der var lige en fisk op der. En lille spik på, at dagen var god, og den gik godt, da der faldt et hug på, på den ene stang her. Så det kan ikke være bedre, og klokken er kun 11. Jeg har stadig nogle timer foran mig, så det er helt perfekt, altså. Status PT er 3 fisk i båden, og den største på de der 6 kilo. Helt perfekt, altså. Og jeg ligger et godt stykke fra land. Der skal nok være 2-3 kilometer derinde. Nej, 2 kilometer. Hvad hedder det? Og det er skægt, fordi at jeg oplever de største fisk omkring bunden lige nu. Men det, der er sjovt, det er, at jeg flere gange har set fiskene. Jeg har set torsk komme op lige ved siden af jollen her, og så lige op og bryde vandoverfladerne ned igen. Det er sgu meget skægt, altså. Man får lidt et chok, når man sidder der i sine egne tanker. Men jeg fisker lidt videre her, og så må vi se, hvad det kan blive til. Det er blevet lidt koldt herude på eftermiddagen, så hunden den er kommet tilbage. Og lige nu sejler ind med dagens fangst. Største fisk på 6 kilo, og næst største på lidt over 4 kilo. Alt i alt har det været en virkelig god debut på sæsonen. Og der har været masser af fisk i båden, i alle størrelser. Mange af dem, eller de fleste, er jo blevet sat ud igen. Slutligt vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med, og lover jer, at der kommer flere film, og jeg håber, I vil se med en anden gang.